Der skal kugelgraves rigtig meget lovgivning, som nu er forældet, så det skal optimeres til tilstande, blandt andet den nye form for platformsøkonomi, vi ser, som i den grad vil kunne få flere mindre selvstændige ind og byde ind med deres services. Men til socialt udsatte, så ved jeg ikke, om mange er bekendt med det. Vi bruger hver år 45 milliarder på 168.000 mennesker, som går under begrebet socialt udsatte. Og det her begreb, det spænder altså alt lige fra psykisk syge, og som også er stofmisbrugere, som også er hjemløse, og som også er kriminelle, fordi at de er nødt til at kunne vedligeholde deres stofmisbrug på den måde, og ikke kan fungere i et dagligt job. Til handicappede, som egentlig har en velfungerende hverdag, men som måske har et eller andet fysisk handicap, hvis der skal hjælpe. Alle de her hører ind under samme ramme, og der mener jeg sagtens, at man kan effektivisere meget mere ved hjælp af digitalisering. Men man gør det på en helt omvendt måde. Man tager CPR-nummerne for de allermest socialt udsatte og smider dem ind i Excel-sheets, laver 50 klasser til dem, og så giver dem et eller andet tilbud, uden at man egentlig har spurgt dem til råds, hvad de gerne vil hjælpe til. Og så tager man de ellers velfungerende handicappede og kaster dem igennem et system med 8 sagsbehandlere, der skal godkende, om de vil få tilskud 500 kroner til gangstativ. Det er simpelthen tåbeligt brug af de offentlige midler. Og det synes jeg, man skal kigge på at lave. Med hensyn til de allermest socialt udsatte, jamen, altså, alle de svageste, de står på heldige ribers. De kan jo ikke komme i kontakt med det offentlige. De kan ikke engang få lov til at købe en telefon på kredit. Her der kan vi ikke bare nøjes med at kaste digitalisering i nakken på dem. Der er der brug for meget mere personlig kontakt. Og der mener jeg, at den måde, vi kigger på socialt udsatte på i dag, der er den personlige kontakt desværre ikke meget. Super, så har Eva. Okay. Jamen, der plejer jeg at spørge nemlig, hvor går grænserne? Altså, jeg er helt enig i, at vi har meget forskellige tilgange til, hvor skal man præcis drage den grænse. Min egen holdning, det er, at beskyttelse af borgernes private oplysninger er ekstremt essentielt, og det betyder også, at der er en del, vi ikke kan give ud, især ikke til private. Det betyder også, at vi skal overveje, hvordan vi indretter de her systemer. Altså, lige nu, vi har også vedtaget, eller ikke vi, Folketinget har vedtaget en logningsbekendtgørelse, der pålægger alle IT-udbydere at registrere ekstremt meget om borgerne. Det mener jeg er dødforkert. Det synes jeg under ingen omstændigheder, at vi bør gøre politisk. Center for Cybersikkerhed ligger under Forsvarets Efterretningstjeneste, som er en af de allermest lukkede efterretningstjenester, hvor der ikke er mulighed for kontrol. Jeg synes også, det er super ærgerligt, at det burde være en civil myndighed, der stod for det her meget, meget vigtige arbejde. Så der er selvfølgelig nogle helt afgørende skellinjer, og der kommer til at være nogle meget, meget vigtige diskussioner i de kommende år om, hvordan vi ligger snittet her. Men der er altså også nogle lavthængende frugter, hvor vi er enige om, at der skal strammes op på datasikkerheden, og jeg tror, at vi alle sammen ligesom kan presse på for, at der kan køres en udvikling i gang. Det er super, tak Eva. Så har jeg René på, og faktisk er det sådan, at i den afsluttende runde, så har I alle sammen markeret, det er jo rigtig dejligt at se Anne. Det vil sige, det her er den afsluttende runde. Jeg skal lige spørge Dansk Erhverv, fordi jeg kan ikke huske, var det kl. 16 eller kl. 12, vi skulle... Så det her, det er faktisk den afsluttende runde. Du får ikke mere taltid den. Fint, og det jeg bare vil sige, det var en kommentar til The Company. Jeg synes pointen er super god. Hvis vi ikke kan teste prototype i det eksisterende miljø, så må vi jo finde et andet miljø at gøre, hvis vi ved, det er rigtigt. Og det er en teaser for det næste arrangement i digital politik, som kommer en gang i februar-marts, hvor vi går på lidt mere operationelt, hvordan skal vi så lave det i systemer? Altså, hvordan, hvis vi nu antog, inden vi lavede det her arrangement, der ville være en vis lydhørhed over for, at det er interessant og vigtigt. Så tillod vi os at begynde at planlægge det næste i februar-marts. Altså, hvordan kan vi bruge det, vi har erkendt, eller kommer til at erkende indtil marts, til et eller andet? Så der vil vi prøve at gå ind og sige, hvordan skal vi så udvikle de systemer? Hvad er det, der skal til? Da vi alle sammen bliver inviteret, og vi har fået nogle fagfolk til at stå. Så det er derfor, at det skulle videre det sidste. Så det er budskabet. Tak fordi I kom. Super, og så har jeg Ida. Ja, tak for nogle rigtig gode og tankevækkende både kommentarer og spørgsmål. Og jeg vil sige heroverfra, og der kommer fra flere af jer, den her følelse af, at det går altså rocker stærkt, og vi er faktisk en lille smule bagud. Den deler jeg fuldstændig med jer. Jeg deler det fuldstændig, og det er derfor blandt andet, vi har lavet Siri-kommissionen for vi har bredt ud. Derfor vil jeg sige, det er meget, meget vigtigt, at vi ikke gentager nogle fejl, vi allerede har lavet. Vi må ikke lave nogle fejl, vi lavede globaliseringen, hvor vi tabte rigtig mange mennesker, fordi vi havde så travlt med at modernisere. Derfor må I også tage os alvorligt. Det gør, at I synes, vi er tumper, der ikke ved ret meget. Men prøv at høre her, vi er rimelig i forhold til en befolkning, der skal repræsenteres her, så er der en diskussion, der ikke engang er kommet i gang. Og hvis vi går i gang med at konkludere, hvad for nogle systemer, før vi overhovedet får taget diskussion med befolkningen, så bliver det en lille elitær gruppe, der tager beslutninger, og så får vi samme situation, som vi har haft om globalisering. Så
faktisk prøve at stille nogle spørgsmål, som vi måske synes er lidt flagrende og ikke har en systematik eller ikke har en metode. Det er faktisk fordi, det er sådan rigtig mange almindelige mennesker tænker. Så jeg siger, prøv at undgå at lave den fejl, vi lavede med økonomerne, at alt er til én logik. Altså, jeg har opgjort det meget til, data tells us at bum, og så er der ikke nogen diskussion, ikke? Nej, det gør data ikke. Den data bliver ligesom med økonomiske regnstykker, de forudsætninger, du lægger ind, så får du også et svar. Data kan hjælpe os med rigtig meget, det kan hjælpe med at understøtte beslutninger, det kan hjælpe os med at gøre tingene rigtigt, men det kan aldrig blive den sandhed, vi som politikere så til sidst skal ramme med. Der bliver vi nødt til at tage det på os som mennesker, og det vil jeg gerne sige meget tydeligt. Det tredje er ikke at lave ingeniørernes fejl. Ingeniører, de er sådan noget, der skal der bare bygges en bro. Den skal bare gå derfra, den skal være så højt, så bare det her, og hvorfor I må være idioter. Og så kommer politikerne, okay, men der bor nogen der, hvor broen skal være, og den skal også betales, og der er også noget luftforurening med fisk. Og altså prøv at huske den her diskussion, fordi I har haft den så lang tid med hinanden, og I tænker, endelig er de der politikere med under, for helvede, nu må det gå stærkt. Men prøv lige at huske, vi skal have resten af befolkningen med, og vi må ikke lave de der fejl, som vi så lavede med globaliseringen og økonomerne og ingeniørerne. Og det er vi heldigvis for kloge til. Så. Super, tak for, altså her vil jeg så sige tak til Ida for at sætte tempoet ned. Det ved jeg så ikke rigtig, at sige, fordi vi har ligesom rigtig mange budskaber på rigtig kort tid. Men tak i hvert fald for det. Og videre til Jan, som den næst sidste i rækken. Ja, altså angående de der data, altså vi kan sagtens være med til, at det kan bruges, hvis det kan hjælpe vores sundhed, det kan hjælpe vores sikkerhed. Men en ting skal I jo tænke på, når vi står her som politikere, så skal vi jo, hvis I sender nogle systemer til os, eller I siger sådan og sådan, det her det er sikkert, det gør nu, så skal I være 110% sikre på, at det er sikkert, for det er også det gode. Og der behøver jeg ikke at nævne nogle eksempler på, vi kan jo bare tage skattesagen ind. Altså, sådan nogle ting vil vi ikke have mere som politikere. For det er os, der skal stå til ansvar for. Ikke? Og det ved vi jo godt i sidste. Så det er det, jeg vil sige til det her. Nej, det er det ikke. Jeg kunne godt tænke mig at vide, det er sådan en opfordring til IT-branchen. Hvad gør andre lande? Hvad gør de? Altså, hvor meget sikkerhed kører de på deres personoplysninger, altså big data? Det kunne være rart at vide. Det er måske det næste, vi skal snakke om. Og det var allerede et punkt til næste digital politik, som vi har noteret os. Karen, du får ordet som den sidste. Ja, tak for det. Der blev spurgt, hvordan vægter vi det med privacy og med væksten. Der vil jeg sige, at hvis vi skal have accepten i det danske folk af, at dataoplysninger skal være en del af den vækst, vi har, så bliver vi nødt til at respektere privacy. Det andet, jeg vil sige, det er til den nordjyske virksomhed, hvor du lige så forsigtigt gav udtryk for, at det kunne godt være, at vi ikke var helt oppe på beatet. Det er jeg faktisk helt enig med dig i, for det kører stærkere derude, end vi selv kan opfatte, selvom mange af os er gode til at komme ud og besøge jer. Det håber jeg, at du synes. Ja, det er også derfor, jeg har plæderet for i dag, at vi har brug for hjælp udefra til at ikke bare blive opdateret, men til at vi kan lave strategier, handleplaner, lovgivning, som baserer sig på den virkelighed og forhåbentlig kommende fremtid, som det er for mange virksomheder i Danmark. Og så vil jeg gerne lige slutte af med at sige, at vi skal huske, at de ting, vi har talt om i dag, det skal jo være til gavn for den danske befolkning. Det skal være det, der gør det lettere for os selv i vores hverdag. Det, der gør det hurtigere. Det, der giver os mere værdi i vores hverdag. Og det kan Big Data være en rigtig stor hjælp til. Så derfor skal vi lægge vores forskrækkelse til side og give os til at arbejde med det i stedet.